Vi er gået om på bagsiden af højen i Ladby. Nu skal vi ind og se Ladbyskibet. Og senere skal vi op og se en kopi, der er ved at blive bygget. Og så skal vi høre noget om byggeriet. Jørgen, du må hellere lige fortælle os lidt om Ladbyskibet, for der er sikkert mange af serien, der ikke kan huske, hvor længe det er, siden det blev fundet, og hvor gammelt det er, osv. Jamen, der var jo en mand, som her for 80 år siden, tror jeg det var, at han fandt noget jernting i jorden, og så troede han, det var en kiste. Så sendte han bud til apotekeren ind i Odense, og så begyndte de ellers at grave, så fandt de jo af, det var et skib. Og Så gravede de det ud sommeren efter, og så blev det, jamen det, dengang, at de fik det gravet ud, der blev det virkelig en sensation, for der var der masser af mennesker ude at se det. Men det, der er dernede i dag, det er jernnaglerne, og så er det resterne af hesten og hunden, og hvad den her høvding ellers har fået med sig i graven. Og vi bygger jo skib. Det skib her er målt ud fra, hvordan jernnaglerne ligger dernede, og hvordan ellers andre ting de ligger. Og for eksempel ligger der jo et helt og fuldt anker, og nogle ankerkæderled. Og dem har smedene jo lavet et nøjagtigt kopi af, og det står nede i museet. Når de fandt et skib, og så fandt de ud af, at det var fra vikingetiden? Ja. Ja, okay. Og hvor stort er det? Jamen, det skib der, det er 21,5 meter lang, og ligesom det nede i højen. Ja. Det stikker. Det stikker cirka en halv meter. Den stikker en halv meter i dybden. Og bordhøjden er 1 meter og 10, eller 1 meter og 5. Ja. Altså op til kanten. Ja. Og så har vi overhullerne, så vi kan ikke vippe ret meget med skiv, inden vi tager vand ind, men okay, vi får nogle propper i hullerne. Så er der altså nogen, der har fundet ud af, at de vil lave en kopi af den dernede, og du er en af dem, der vil være med? Jamen, jeg faldt i her. Derfor i sommeren 11, der var Dora og jeg herude, og vi skulle bare lige ned og se skibet hernede, for vi havde hørt, at det var blevet nyrenoveret ned i højen. Og så skulle vi ned på Johannes Larsen. Når vi løste billet her, og så siger nede i billetkontoret. I skal lige skynde jer derned, for det er en mand, der fortæller om det dernede. Nå, så gik hele eftermiddagen. Så faldt vi i, fordi så sagde han, vi ved at skal lave et nyt vikingeskib. Og der var nogen i gang med at lave en lille jolle, Gokstadjollen. Den er 6,5 meter lang, og så er den 1 meter 20 i bredden. Og så er den med tre borer, men de er forholdsvis store. Og man siger, at den der lille jolle, den vejer 120-130 kilo. Og plankerne i den, de er beregnet med, at de skulle være 12 mm tyk, håndhugget ud i kløvet egetræ. Og den der, den må så veje meget mere. Ja, den vejer noget mere, men alligevel, tag i betragtning af alt det træ, der er i den, så tror jeg ikke, den er så tung alligevel. Og fordi vi er jo nede i de tynde dimensioner, fordi vi bruger kløvet træ og hugget træ. Det vil sige, at du for 5 år siden løste en billet til et kæmpe stort arbejde. Ja. Så vi starter her på pladsen, hvor vi har fået træet ind. Nu skal I tænke jer, at det her er en hel stamme i den her diameter, som vi har kløvet. Altså, vi halverer den, og halverer, og halverer. Så får vi sådan en stamme som den her. Og jeg har lige løsligt sat en kile ind, hvor vi sigter efter at starte i revnerne. Vi starter med de små kiler. Så tager vi en jernkile, og en kile, og samtidig har vi også to kiler ved siden af hinanden, for at kløve træet. Og så kan I tro. Og det er bare med at svinge sådan ind. Den her dans med hammeren, den er tung. Det tager en hel dag at kløve sådan et træ. Så kan vi godt leve stille, når vi kommer hjem. Men så får vi sådan en stamme, som er den her rimelig lige på den her side. Den var pænere på den anden side. Og den rettede vi så den rigtig pæne side op. Og så savede vi en 5 cm planke af,
og lagde over i karret. Det er væk nu, fordi vi har ikke brug for det mere. Men så retter vi ellers siderne af med øksen. Jeg har en her. Og det er sådan en... Nej, bare rul. Den er jo kun sleven på den ene side. Den skal være rimelig skarp. I kan prøve at mærke. Vi kan ikke barbere os. Takspids. Slive i dem selv. Ja, men ellers er det bare at få det... Få det kløvet af i. Så kan vi mærke, nu følger jeg åren hen i træet. Så er vi sikre på, at vi får for meget hakket af. Når vi så har fået dem kløvet ned i en håndterbar størrelse, så skal de laves til 30 mm planker, den går vi lige over og kigger på først. Men jeg har nemlig en anden en herhen, som I lige skal kigge på. Den side herover. Den er kun lige kløvet. Sådan kan de være heldige at se ud. Det er jo et fint stykke, det her. De planker, vi bruger i skivet, de er mellem 22 og 25 mm tyk. Så I kan godt se, der er meget spild. Der er meget spild i sådan en som den her. Og så kan vi se, sådan en som den her, den skal bruges til gulvplanker. Og så skal de enderne være parallelle, for ellers ligger de og vipper, og det må de ikke. Det skal passe. Så derfor sigter jeg efter årene her, og også tilnærmelsesvis der. Og de to pinde her, de står over et. Så gør vi bare lige til sådan her. Og den her passer med ca. 25 mm. Sådan, så har vi den mærket af. Så skal vi bare fjerne resten. Det er nemlig det går ud på. Og der er meget spild, og det kan vi se her. Det er da frås. Ja, det er faktisk frås. Men så har jeg lige en sidebemærkning til alt det frås her. Fordi når I kommer ned på museet, så kan I købe Ladbykongens øl. Og der har de brugt sådan nogle af de friske afhuggede spåner til at ligge i øl, mens de har lavet det. Og ved I hvad? Den er god. Så følger vi nemlig nogenlunde følger årene i træet. Ja. Og så får vi stadigvæk den lille dimension og den store styrke. Det der skal væk, det er splint. Så I kan godt se, der er meget spild. Ja. Og så. Pas nu på her. Men... Det var sådan til en af gulvplankerne, dokplankerne i træ. Vi går lige hen og kigger på en planke, vi har til at lægge derhen. Det er nemlig en af dem, som ikke kom i skibet på grund af, at vi har lavet for mange. Eller rettere, vi skulle lave mange, for vi havde nok. Det er så sådan en, det vi kalder en råplanke. Som, der er visse huggespor, og den er de der cirka 30 millimeters tykkelse, fordi der skal være plads til at hugge mere af, for den skal tilpasses. For det kan være, at den skulle laves lidt rund, når den kom i skivet. Fordi der er steder, hvor den sådan lige er passet lidt til. Men indtil sidste år, indtil i foråret, der havde vi et kar her, hvor alle de her råplanker, når vi færdede derhen, så lader vi dem i vand, sådan de var våde og friske, indtil de kommer om til skivet. Så kan de nemlig bevæge sig, bøje sig. Ligger de i noget for at holde det våde? Der lå de lå i vand. De lå i vand, ja. De lå i vand, indtil de blev hugget til og sat i skivet. Og når de så kom i skivet, så blev de tjæret. Jeg fortalte, eller jeg har sådan en lille pind her, som, som er cirka 4x8. Nu den her blev en tør og stiv, for ellers havde den simpelthen kunne gide sig. Ja, og det er og elasticiteten er så stor, altså at vi må samtidig forbavses over, hvor let det er at tilpasse det. Skal vi gå om til skivet? Det er det hele drejer sig om. Mette, det må jo koste nogle penge med indkøb af træ og tjære, eller hvad det er, de går og smører på. Hvor kommer pengene fra?
Ja, men det koster selvfølgelig noget at bygge sådan et skib, så vi har været ude og søge nogle fonde, og der har vi fået rigtig mange penge af Augustinusfonden til at bygge skibet for, og en lille håndtrækning også fra Kerteminde Kommune. Så skibet her, det står i omkring 6 millioner. 6 millioner? Ja. Hvad er det, der koster så meget? Jamen, det er jo, som du siger, materialer, men det er faktisk den mindste del af det, og så er det jo arbejdskraft. Udover at skibet jo er bygget af rigtig, rigtig mange frivillige ildsjæle herfra, så har vi jo også, kan man sige, 1,5 til 2 fastansatte på projektet her, som har fulgt det hele tiden, lige fra vi startede tilbage i 2011. Så det koster selvfølgelig nogle penge. Ja. Og det handler om, at det her med de frivillige, det er vi jo rigtig, rigtig glade for. Det giver en lokal forankring, det giver en entusiasme, som vi slet ikke kan købe os til for penge. Men det betyder også, at når man har så mange frivillige, vi har omkring 35 på projektet her, så skal man have noget professionelt backup. Vi tager en professionel bådbygger som leder byggeriet her, så det kan foregå på faglig forsvarlig vis. Så kommer det spændende øjeblik, når det skal i søen, om det kan holde. Det tror vi da helt sikkert, det kan. Det er jo sådan, at de her dygtige frivillige og vores bådbygger har øvet sig på et lille forprojekt, som vi lavede allerede før vi gik i gang med at bygge ladbyskibet her. Det er en lille kopi af Gokstadjollen, som ligger hernede bag ved museet, sådan en 6,5 meter lang båd. Og efter sigende skulle den faktisk være endnu sværere at bygge end ladbyskibet. Og den har altså været ude at sejle, og den sejler vældig fint og holder vand. Så vi er fortrøstningsfulde også med henblik på ladbyskibet, som jo skal søsættes pinselørdag næste år. Bliver det så med en stor festivitas, eller bliver det stille og roligt? Vi har allerede bedt rigtig mange om at sætte kryds i kalenderen, så vi håber bestemt, at det bliver en fejring med manér. Nu er vi jo inde i skibet, hvor det virkelig, hvor vi har sat sagerne fast. Og vi er jo næsten, skibet er i den størrelse, det bliver, og nu mangler vi kun småtingene, og der er mange endnu. Men her har vi kølen. Og der er så 4 planker. Og de her nede, de ligger mellem, som jeg sagde før, mellem 22 og 25 millimeters tykkelse. Og det er samlet, og længderne, jamen det er som det kan være, og så samler vi dem bare, når vi kommer til det. Og det er jo... Det er for håndværkets princip. Ja. Og det er samlet med navler, som smedene har lavet derovre. Og det eneste, der er af skibet nede i højen, det er navlerne. Så dem ved vi, hvordan de ser ud. Resten er andre, der har fundet ud af for os, og det er dem, vi følger efter. Så det er bunden af skibet. Der er ikke ret meget plads her. Og her har vi bundstokkene, der er... sidder fast bordgang nummer 4 og ned om og har fat i kølen, og så er der så heldigvis sådan, at der er hul igennem der, for når der kommer vand ind, ikke hvis, men når, så kan vi altid pumpe det ud. De her, og jeg kan ikke huske, hvad de hedder, de har et navn, de er også hugget ud i nogle bjælker, som er cirka... Spanter? Nej, det er ikke spanter. Det her... Vi har faktisk ikke spanter i sådan en. Fordi vi har jo de her... Nå, det bliver væk. Bundstokke, der er samlet med kølen, og så et stykke op ad siden. Og så har vi de her tværliggende, som gulvet ligger på. Den her, den der, den er cirka 10 i højden og 12 i bredden. Og den der fals der, den er hugget ud med øks. Fordi det er et stykke træ, det der. Og herude er der nogle knæ. Og det er jo krumvokset træ. Det vil sige, det er træ, der er også dem herop. Det er simpelthen træ, som er krumme. Nogle grene, som er krumme. Så grovsager vi dem lige. Så grovsager vi dem lige for at se, at der ikke er nogen, knaster i, som er skjulte. Vi har samtidig fået nogle skjulte ting, og det er ikke så rart. Så hugger vi det til. Hele hemmeligheden ligger i, at det er træ, som er... Vi følger årene i træet, så kan vi gå ned i dimensionen og stadigvæk have en stor styrke. Hvor har I fået tegningen fra? Eller har I selv lavet det? Tegningen er...
det skib ned for højen af, fordi det hedder faktisk fra grav til hav. Ja. Og det er den samme længde. Jo. Og dog, vi har vist nok snydt 10 cm. Det er kun dem, der ved det, at der ved det. Altså sådan de interne. Fordi der er ingen, der kommer ned og måler efter. Længere oppe her får vi en forstærkning. Fordi bord nummer 4. I kan se, den er tyk. Den er 4. Den er 4 cm, 40 mm. Så er de ellers de her 22-25. Men heroppe på bord nummer 6 og nummer 7, der er så en ekstra bjælke, en stringer, der er sat i. Den er de der 4 gange 8. Og der var jeg har lavet en på 11 meter. Og der var jo så det der med, at jeg skulle ud på sådan han ud. Jeg skulle ud i fuld længde for at løfte den fra. Og når vi så lå på to buk der, så sank den de der 70 cm. Og det bevirker, at vi i kraft af, at vi følger årene, så har han stadigvæk styrke og elasticitet. Ja. Men det er egetræ det hele, undtagen den her, det bræt her, hvor vi har overhullerne i. Det er asketræ. Ja, det er smidigt, og det er mere sejt end egetræet. Der er ikke ret mange, der har fortalt os, hvorfor, men altså, det er asketræ. Det har man når man har fundet vikingeskib, så er det øverste bord asketræ. Og det er det, vi er nødt til at følge de traditioner, som er i den sammenhæng der. Er det træ, der er vokset her på Fyn? Det er vokset ned på Lundsgård, her lige syd for Kerteminde. Ja. Vi har ikke altid været lige heldige med træet. Vi fik sådan en stamme på en 4-5 meter i længden. Altså, den stod så fin ud derude i skoven, sagde Rasmus, da han var med ude af felten. Så fik man den ned og ligge. Så var der godt nok et hul i den. Nå, men det var nok ikke så galt. Jo, det var galt, fordi derinde der var en flagermuserede. Nå, men træet var jo kommet ned og ligge, så det kunne vi ikke gøre noget ved. Men dernede, du havde knasten her, så havde vi sådan et stykke på den her længde ned i bunden af reden. Men inde i bunden af reden, der var så kommet lidt fugt. Så hele vejen ned langs med den over i træet, der var det rådden. Næsten helt ned til roden. Så den der halvdel, den kunne vi ikke bruge. Det er bare ærgerligt. Men altså, vi har da brugt noget af det. Vi har da brugt noget af det. Der er en, der er i gang med at lave roret dernede, han er ved nummer 2. For da han så kommer ind til midten der, så er der sådan et rødden, en åre, sådan ligesom den der med flagermusereden. Der er lige en åre der, og så revner den, og så er vi nødt til at kassere den med det samme. Ja. Sådan det. Så det er naturmaterialer. De huller her, der er der to mænd, der har gået og lavet propper til dem. Og de skal også laves på en meget speciel måde med jernnagler og det hele. Fordi alle vores jernnagler, dem har smedene derovre lavet. Ja. De her strenger her, de er sat på med piledyvler, eller hvad det hedder. Nå, hvor de er sat ind fra ydersiden. De sidder her. Ja. Og så er de med et hoved. Og så er de sat banket igennem. Og herinde, inden for inden, er hullet lidt oval. Så når den så er færdig og passer til, så den sidder fast, så hugger man den lige af sådan et stykke ud. Og så hugger man den på tværs og sætter en kile i. Og så lukker det hullet, og den sidder fast. Jeg hørte, du skal være galionsfigur. Ja, det er vist en sandhed med modifikationer. Det er jo et drageskib. Vi har med at gøre et langskib fra vikingetiden, som har haft et dragehoved på. Og det har vi jo allerede fået lavet for længe siden. Det lavede vi faktisk som noget af det første. Så det er der allerede, og det kan I også få et fint billede af. Og det ligner ikke dig? Det ligner ikke mig. Det ligner Ladbydragen. Det er jo sådan, at der er fundet i det originale Ladbyskib, som jo altså ligger her i en høj nede på marken. Der er fundet nakkekrøller fra dragens krøller i bag
bag på hovedet, og så er der også fundet pigge fra halen. Så de dele har vi altså, og det er selvfølgelig dem, der har dannet grundlag også for, hvordan vores drage skulle se ud. Den er så direkte inspireret af en støbeform, der har nogle lignende nakkekrøller, som stammer fra Birka op i Sverige. Okay. Så det er Birka-dragen, der har siddet model til Ladby-dragen. Ja. Så er det jo ikke dig. Nej. Og det bliver så et 5-årigt projekt, der afsluttes næste år. Ja, det gør det. Og det har jo, altså selve processen har jo været rigtig, rigtig vigtig for os. Det var jo sådan, da vi startede med at skulle bygge det her projekt, jamen der kunne vi jo også have overvejet bare at bede vores gode venner over på Vikingeskibsmuseet i Roskilde om at bygge et færdigt skib til os. Men vi valgte altså det her med, at skibet skulle bygges lokalt, så vi kunne få masser af aktiviteter i forbindelse med både formidlingsmæssigt, men også i forhold til de mange frivillige ildsjæle, i forhold til at få museet forankret i lokalsamfundet og få masser af aktiviteter og få opbakning til os. Og siden vi gik i gang med at bygge skib, der har vi faktisk forøget vores besøgstal også fra omkring 12.000 til 30.000 sidste år. Så det er altså en ret pæn stigning, kan man sige, og det må vi tilskrive skibet for en stor dels vedkommende. Det var dog en flot stigning. Ja, den er vi også rigtig glade for, og håber jo på også, at skibet også, kan man sige, bliver et spændende sted at besøge, eller museet bliver et spændende sted at besøge, når vi også har et sejlende Ladbyskib. Fordi det er jo så det nye, som skibet kan bidrage med som et sejlende skib, at nu kan man ikke bare se dødeskibet ligge ind i højen, altså den originale genstand og det dødeskibsprojekt, vi har nede i museets kælder. Nu kan man også se det rigtige sejlende Ladbyskib, og vi ved, at Ladbyskibet har været et sejlende skib også. Det er repareret flere steder, så vi er sikre på, at det har været ude at sejle, inden at det fungerede som det sidste hvilested for Ladbykongen. Hvor er det egentlig meningen, det skal ligge? Jamen, det skal ligge hernede ved Gravhøjen, og skal som det primære sejle på Kertinge Nord og Kerteminde Fjord. Og så skal det lejlighedsvis selvfølgelig også på togt. Der har vi en udfordring, der hedder Langebro inde i Kerteminde. Skibet kan ikke komme under, så det skal på en eller anden måde omkring, udenom eller over på en eller anden vis. Så der har vi en udfordring, som vi også skal have fundet en løsning på, når vi har skibet færdigt. Det er her, hvor masten skal stå. Og Ole, han er ved at hugge mastefisken til. Den skal ligge her ovenpå. Og nu har vi så sådan lige en prøvemast. Den skal så hugges til i bunden, i det hul der. Og så skal vi have masten op og stå der. Det er så lige en lille mast, men altså, den her er nemmere at håndtere end den store jo. Hvor højt skal den være? 10-12 meter. 12 meter. Sejlet skal være 8 gange 8 meter. Så det er rimelig stort. Det bliver spændende at få det ud, hva'? Yes, det bliver nemlig spændende. Hvornår bliver det? Vi skal jo sætte det, vi skal sætte det i vand pinse lørdag næste år. Kølsvinet, som jo skal bære masten, også bære det tryk, som masten giver på skivet, når det skal sejle, den ligger... Nej, det kan jeg da ikke huske. Vi må hen og kigge. Nej, det er helt herfra. Den ligger her henad og udligner trykket på masten, sådan at vi får masten ikke gå igennem bunden. Og så skal der så ligge en mastefisk, som Ola er ved at lave. I kan se, når vi kommer op på den anden side. Den skal så ligge her ovenpå. Der skal så noget forstærkning til med nogle knæ, sådan at det ikke ligger og rusher frem og tilbage. Den her, det er så mastefisken, som Ole har været har arbejdet på længe. Vi skal følge årene i træet. Men sådan en stor klump som det her er jo mindre væsentlig. Den skal jo bare have noget styrke i kraft af massen. Men den var meget stor, da vi fik den slæbt herom. Og den skal op i skivet og ned igen. Op i skivet og ned igen. Og så kan vi lige se her, den der runde ting, der sidder deroppe. Vi går og overvejer, hvordan skjoldene skal laves. Så nu er der en, der har et bud på, hvordan det skal være, men det er ikke sikkert, det bliver sådan. Det er bare, hvad skal man sige, modellen, tegningen. Ole, den økse her, er det smedende, der har lavet den? Den er lavet herovre. Er et gammelt plovskær. Ja, de har lavet flere sjove ting. Ja, men, den der. Den har et trappehul. Ja. Okay. Den er virkelig. Det er sådan en slags bugthul. Ja. Gammeldags bugthul. Et. Og så
sådan en... Ole har rettet mange planker til med, den, med sin økse, den der. Og det er effektivt. Jørgen tager lige plads i båden og prøver et par tag med åren. Ja. Her er en anden Ole. Han er også frivillig, ligesom Jørgen. Jamen, jeg vil lave nogle år til færøbåden. Okay. Og de har mange sjove fasoner, så det er lidt af en udfordring for en gammel mekaniker. Ja, men det er jo det. Vi har jo et fagfolk på en eller anden måde. Ja. Så ændrer vi bare faget til noget andet. Jamen, det er rigtigt. Det her, det er jo så råen. Den, der skal bære sejlet. Og den er de der godt 8 meter. Og den, nå jamen, der skal være en stort materiale for at bære et stort sejl. Først laver vi en firkantet. Vi får jo en rund, og så laver vi en firkant, og så laver vi en rund igen. Nu skal I bare se. Hey, Bo kommer med den der. Det er rakken. Så står masten her. Okay. Og så bliver den surt ind på her. Du skal lige... Og så går masten her. Så der er visse stumper, vi har lavet tidligt. Det er bøgetræ. Nå, det er bøgetræ? Ja, vokser det den her sådan. Ja, så bliver der en håndsbredde over til roen, så den kan give sig lidt at vippe. Og så selvfølgelig bliver der et hul her, hvor vi har et medhal, så vi kan hale det ned, når vi er ved at vælte. Det har vi ikke lavet endnu. Du vil rigtig gerne gå op med myten om os, at vikingerne tog ud og stjal en hel masse. For en stor dels vedkommende, så var de nu bare fredelige handelsmænd, så det skal vi også være. Ja, det var et andet billede, end jeg har i hovedet. Lige præcis, og der har vi jo en opgave også. Der er flere myter omkring vikingetiden. Den ene er jo det her med, at vikingernes hjelme havde horn. Det havde de formodentlig ikke. Og det andet er, at vikingernes skibe havde rødhvide sejl. Det er også en myte, som handler om, at man forbinder det med farvene på Dannebrog, som jo altså faldt ned fra himlen ved en langt senere lejlighed end vikingetiden. Vores skib skal være blåt og gult, og det skal det, fordi der er fundet rester af blå og gul maling i det originale skib. Og det sidste, det er altså billedet af, at vikingerne var nogle frygtelige nogen, der røvede, hvor de kom frem. I virkeligheden, så var hovedparten af vikingerne, de var som bare fredelige bønder og gik derhjemme, og så var der nogen, der tog ud og handlede også. Og så har der garanteret været et par brødne kar imellem, som ikke altid opførte sig så pænt, men hovedparten. Det har været ganske flinke mennesker. Du laver fuldstændig om på min historie og fans. Ja, ja men sådan var det nu engang. Ja. Selvom det er en meget dramatisk historie, og med en masse gode fortællinger og saftige historier, jamen så var vikingerne helt almindelige mennesker. Jeg er kun en af de her 25-30 stykker, som nu har, som har været frivillige og til det her. Og jeg skal da også med ud og sejle. Ja, det skal du jo. Og det er næste år, I skal ud og ro. Vi skal ud og ro. Ja. Men vi har så bare et lille problem. Det er jo, at Langebro Handicappede Minde, den kan jo ikke hæves. Så vi skal lige have en løftet, mens vi sejler ud. Eller skal vi trække skibet over. Eller skal vi have nogen til at løfte det over. Eller. Men vi har bygget mange luftkasteller i den sammenhæng der. Og vi skal nok få det ud og få det ind igen. Jeg har lige talt med en, han siger, at årene er ved at være klar. Der er 40 styks. Ja, 40 styk, ja. Fordi der skal, og vi skal kun bruge 32, men der skal være nogen til at knække, fordi ikke hvis, men når der er nogen, der knækker, så skal der være reserver. Og han sagde også, at hvis der var nogen, der havde lyst til at komme og ro, så var der stadigvæk ledige pladser. Nå ja, vi har jo et Ladby Skibslag har lejet et skib, der ligger i Kerteminde, sådan at vi kan få noget ro-træning. Og fordi det der med at ro i takt, 16 personligheder skal ro i takt, det kræver lige lidt træning. Ja, han sagde, at det var ikke hårdt arbejde, men man skal lære at gøre det i takt. Yes. Fordi hvis du har set, når de har roet med havhængsten, de har den ikke i ret længere gang, og så trækker de og holder en pause. Ja. Men de skal følges ad. Ja. Følges den, du lort. Så skal du til at gå til rotræning også? Jeg skal også til at gå til roning, ja. Det bliver det næste. Så skal du til at lære alt om det også. Ja, og... Men altså, jeg kom ud og mærk det skib der på vandet. Ja. Og også at mærke sejlet.
Jeg har længe haft en drøm om at komme ud og mærke et sejlskib. Jeg havde i 2008, der så jeg havhingsten sejle igennem fra, altså da den kom hjem fra England, der så jeg den sejle igennem Limfjorden. Og sagde, ej, det ser godt ud, det der. Så fik jeg et gavekort til en sejltur, som jeg selv skulle ud og ro i Roskilde 14 der 4 uger efter, eller noget i den stil der. Og det blæste ikke ret meget, men så var vi ude, og så hævde han kluden. Altså sejl, skal man nu være respektfuld. Kæft, du glider bare lige så stille og elegant hen igennem vandet. Og så sådan en bundekærl, som jeg, der bare har gået på jorden, mærker sejlet, mærker vindens kraft der, og det nå. Men du fortjener også at få en tur, for nu har du gået her 5 år i al slags vejr og arbejdet med det her skib. Altså, når det er vinter, så har kaffepausen nok været rimelig lang. Nå, fordi, okay. Fordi vi har været længe om det, men hvert år, når vi har nået sidst i august, først i september, så har museets besøgstal overskrevet rekorden fra sidste år. Ja. Så de er ikke ked af, at vi har været længe om det. Nej. Det har så bare knævet lidt med pengene, men det er så deres problem, det er ikke vores. Nej. Men problemet er jo, hvad skal I lave bagefter? Ja, det er nok en sovens dag, når vi får det i vandet. Ja. Fordi så er I nået i mål. Så er vi nået i mål, ja. Ja. For et stykke tid siden havde vi nogle andre herude, så var også Niels. Han sagde også, ja, det bliver en glædens dag, måske også en sovens dag. Ja, det gør det. Ja. Nå, fordi så er vi nået mål, og hvad så? Og fordi også for publikum bliver det noget andet at se sådan et skib, der ligger i vandet. Ja. Det er en ting. Men nu når de så bliver udsat for os og bliver for et eller andet bundet på ærmet, ja, eller hvad man nu skal kalde det, så er det også sin sag, at de får lidt mere at vide om skibet. Ja. Jeg ved ikke, om du også har noget at gøre med det der lange broderi, der er i sving herinde i museet? Jo, det har vi også, fordi det hænger faktisk lidt sammen med projektet her med Ladbyskibet. Det handlede om, at da vi nu havde fået engageret en masse frivillige mænd til at bygge skib, så var der en af vores andre frivillige, som sagde, hvad skal kvinderne så lave? Så var hun i anden forbindelse i Bayeux i Frankrig og så det her Bayeux-tapet og blev inspireret og kom hjem og sagde, skal vi ikke sy et Ladby-tapet, som fortæller historien om Ladbyskibet og Ladbykongen. Og det var der rigtig mange andre frivillige, som havde lyst til at bakke op omkring, og derfor gik vi så i gang med at søge penge også til det projekt. Og der har Albanifonden så finansieret materialerne til det her tapet. Og damerne derinde, de har faktisk været i gang med at sy også siden 2011, så det er også et langstrakt projekt. Er de også ved at være færdige? De mangler et par år endnu, inden de er færdige. De er heller ikke så travlt. Det handler også om processen og om at få det helt rette tapet frem. Og så håber vi jo rigtig meget på, at vi, når de er færdige med deres tapet, faktisk har en ny museumsbygning, hvor vi har plads til at få tapetet hængt op. Sikke en masse spændende ting, du har fortalt. Og tusind tak, fordi du gav dig tid til at snakke med os. Vi skal altså sætte kryds ved Pinselørdag næste år. Og I lover at være færdige? Jamen, vi er færdige. Vi bliver færdige. Det med det er sådan ligesom med juleaften, du. Den kommer den 24. kl. 18, eller hvor, når vi nu sætter maden på bordet. Eller nytårsaften, ja, når dronning Margrethe, hun taler i fjernsynet. Ja. Så er det også, ja, den kommer, den, når den tid kommer. Nå. Og det er så, uanset vejret, så stævner I ud. Jamen altså, jeg tror, at pins lørdag er som regel altid godt vejr omkring pinsen. Vi håber det. Vi håber det. Ja. Men tusind tak for din gennemgang af skibet og det tak hele. Tak fordi I kom, fordi jeg synes, det er spændende at have gæster. Ja. Fordi det er dejligt at prale med sit skive. Ja. Undskyld. Ja, men der er god grund til at prale her. Og nu, okay, jeg praler, men vi er jo de her 25-30 andre, der også praler. Ja. Og det er ikke pral. Nej, det er begejstring. Ja, det er det. Tak skal du have. Selv tak.